Inviterer du så også Jakob? Om jeg inviterer Pivert? Ja. Hej. Hvorfor ikke det? Jamen, han ødelægger fuldstændig sådan en god aften. Det ved, det er den eneste gang, der er et eller andet ping-pong i selskabet, du ved. Jeg siger et eller andet, Kasper griber den, bygger den op, Karø får den, synger eventuelt, så ryger den over til Pivert.